Okay, kan jeg se. Det lugter ikke noget. Jamen, det smager ikke så dårligt. Det er bare også der er sådan lidt pylder. Drikker du bare? Det lugter ikke noget. Så er du fuldt noget i. Jeg tror ikke. Jeg tror bare, det er vand. Det er fandme meget, at du skal tage det ind ud. Ja. Er du klar? Ja. Jeg drikker bare. Det smager dårligt. Det var godt halvdel. Mangler noget endnu, Kasser? Ja, det sidste, det er altid det værste. Bare tænke på det. Du skal have det i morgen igen. Det er godt. Det er klapt. Hvad fanden har jeg fundet på det her, mand? Skal du høre det? Jeg skal have brække mig.